Okay, så er vi klar til optagelse 1 med Albert. Og hvad er det, du vil synge? Jeg vil synge Millionær. Okay, fyr den af. Tænk, at jeg engang troede, man blev lykkelig, hvis bare der var penge nok. Livet er så kort, og lykken er flygtig. Det handler om at nå til tops. Når det var det tælle, var det mest om mig. Glemte hele at spørge hen til dig. Så du fik nok at sende videre på min egen vej. Hvorfor går vi rundt og tror så vigtigt at lave den million? Du kan få masser af succes. Hvad vil det være, hvis ikke du deler det med nogen? En du kan stro på, en der siger ro på. En der vil have dig som du er, falderøv eller millionær. Ha' dig i solskin og modvind, elsker dig som det end du er. Der sad jeg på en bænk og så på mennesker, og sagde hvor fanden hvor det skynder sig. De glemmer på sig selv og dem de elsker, men det kunne aldrig ske for du og jeg. Nop, de kærlighed og kildevand, jeg lovede dig jeg aldrig ville blive sådan. Men jeg fik travlt og tiden rev os væk fra hinanden. Sig mig, hvorfor går vi rundt og tror så vigtigt at lave den million? Du kan få masser af succes. Hvad vil det være, hvis ikke du deler det med nogen? En du kan stå på, en der siger ro på. Der vil have dig som du er, om du føler dig eller millionær.